Vi sætter os til sammen, du vil, bare for at tale. Og så den her såkaldte Tombjørn, du snakker om, den, der tror jeg faktisk, du henviser til Gunnar Riddersholm. For der møder... Tænker jeg på venskab og sammenhold og positiv energi. Alt det knuse kamp, det har vi. Det er noget fordummende pis. Det er sgu da ikke, mand. Bop. 20, tror jeg. Ja.